så vi kan se det. Sug. Ej, du glemte at suge. Ja, jeg er på en lang en. Ja. Den. Så, skal vi se, når du gør det. Vi kan ikke se det her. Marcel, vi kan ikke se det. Kan du lige gøre det igen? På den her. Hvorfor blinker du med øjnene? Så gør jeg bare. Jeg rammer det der på næsen, Marie-Sophie. Flyt fingrene. Prøv at gøre det igen, så flyt fingrene, så måske vi filmer dig. Put den ind i munden, og så film. Ja, så fjern fingrene. Så, hold, du skulle vente. Jeg ryger noget hurtigt mad nu. Så siger farvel til kameraet. Farvel.